Du lytter til Vindmåleren. Vi præsenterer kandidater til Europaparlamentsvalget 2024, fordi de har mulighed for at påvirke fremtidens politik. Dagens emne er erhvervspolitik. Vi har besøg af to kandidater til Europaparlamentet. John Hoppe fra Det Konservative Folkeparti og Mads Hvid fra SF. Hvad er styrker og svagheder ved EU's erhvervsliv i forhold til erhvervslivet i andre dele af verden? Hvordan kan vi styrke vores egen produktion af vindmøller og computerchips? Hvad er vigtigst? At styrke konkurrencen mellem europæiske virksomheder, eller at styrke de største europæiske virksomheder i konkurrence med Kina og USA? Hvilke krav om miljø og rettigheder skal vi stille til vores handelspartnere? Og hvor blev de fælles europæiske patenter af? Dagens ordstyrer er Rasmus Skov Larsen. Mit navn er William Hansen. Og nu lad os møde de to kandidater. Mit navn er John Hoppe, og jeg er opstillet for Det Konservative Folkeparti. Og jeg har en lang baggrund som tidligere soldat og har haft den ære at tjene Danmark både herhjemme og i udlandet. Nu er jeg så selvstændig vinhandler og har været det i snart 16 år. Og jeg stiller jo op til EU, fordi at jeg synes, der er to ting, der er meget aktuelle lige nu. Og det er, at vi skal have tænkt på vores sikkerhed i Europa. Vi skal have sat lidt mere pres på det maskineri, der hedder vores forsvar. Og så skal vi have stoppet den krig, der foregår, fordi uden krig kan vi heller ikke gøre det næste trin, nemlig at redde vores verden og sørge for, at vi får et bedre miljø herhjemme i Danmark. EU-politikerne skal være bedre til at italesætte, hvad det er egentlig, de arbejder med, sådan at danskerne herhjemme har en større interesse i, hvad er det, EU er for danskerne. Forskellen på mig og de andre kandidater er jo, at jeg har rejst meget i Europa. Jeg handler med Europa, fordi jeg er vinhandler. Og så har jeg også den erfaring, der hedder, at jeg er vant til, at der skal ske lidt mere og forhandle de ting og finde frem til det og være hørende, inddragende og handlende. Hej, jeg hedder Mads Hvid og er kandidat for SF til Europaparlamentet. Jeg er 35 år og bor i København, hvor jeg arbejder som politisk konsulent. Jeg er lige kommet tilbage fra barsel, så mit hoved er sådan lidt i sådan en børneverden, men lige startet på arbejde igen her et par dage inden påske. Jeg stiller op til Europaparlamentet, fordi jeg synes, at Europa er vores allervigtigste politiske kampplads lige nu. Jeg synes, nogle af de der helt store temaer, de kan kun løses i Europa. Altså klima og sikkerhed, migration, miljø osv. Der tænker jeg, at Europa er det rigtige sted at tage nogle af de der helt store kampe. Jeg kommer selv fra at have arbejdet i Bruxelles i 5-6 år, blandt andet i Europaparlamentet, men også med politik på forskellige andre måder. Og siden jeg vendte hjem, har jeg blandt andet arbejdet med LGBT-politik, men også nogle år i Forbrugerrådet, og har ligesom set, hvilken rolle EU spiller på forbrugerområdet, hvor det jo er helt enormt, hvad EU står for af beskyttelse af forbrugerrettigheder der. Men også, og det var faktisk der, jeg fik min politiske start, var i LGBT-bevægelsen, og der har været noget at tage fat på for Europa de sidste par år med LGBT-fri zoner i Polen og alt sådan noget. Og der synes jeg virkelig, at EU har vist sig som en vigtig kampplads, men også EU-institutionerne har vist sig som en vigtig garant for basale menneskerettigheder, både i Europa og i resten af verden. Og det vil jeg helt vildt gerne være med til at påvirke som forhåbentlig kommende Europaparlamentsmedlem. Lad os nu se, men i hvert fald også som kandidat og som en, der tager del i debatterne op mod valget. Europa, EU, indre marked er jo en fantastisk ting for os. Vi har fri bevægelighed af mennesker og arbejdskraft og varer. Og vi har et marked, som betyder ekstremt meget for Danmark. 44% af vores eksport sker inden for EU. Vi har adgang til 500 millioner mennesker, og det er jo fantastisk, at vi kan handle derindenfor. Og der er mange lande med i det, og det giver også nogle udfordringer for dansk erhvervsliv og andre landes erhvervsliv. Men der er også rigtig mange fordele og styrker. Der er nogle rigtig gode handelsaftaler, der er blevet lavet med andre lande, som er fordelagtige for dansk erhvervsliv. Og man skal huske på, at hele den handel, vi har haft af EU,
jo egentlig udgør 5% af vores BNP. Vi har 180.000 mennesker ansat, som kommer fra EU, og det er jo fantastisk, at vi kan trække på den arbejdskraft fra andre lande. Ulemperne er jo vores byråkrati, som der er inden for EU, som laver rigtig mange hindringer for små og mellemstore virksomheder. De store virksomheder, de har kapaciteten til egentlig at kunne køre derudad, men de små har ikke kapaciteten til det, og det kan vi jo komme ind nærmere på. Der er nogle udfordringer der. Altså generelt er jeg jo enig i, at det europæiske indre marked har været til kæmpe gavn for dansk økonomi. Jeg har arbejdet i nogle år i Forbrugerrådet, hvor jeg kunne se en anden kæmpe fordel. I modsætning til rigtig mange andre store markeder rundt omkring i verden, så har vi også været villige til at lave noget fælles regulering, som har skabt en virkelig, virkelig stærk forbrugerbeskyttelse. Den kunne være meget, meget stærkere på rigtig mange områder. Men jeg sætter virkelig pris på, at når det kommer til alt fra at gå ned og købe fødevarer i supermarkedet, da vi skulle købe en barnevogn til min datter osv., så tjekker man, hvad den sikrer barnevogn og sådan noget, men man kan i hvert fald være sikker på, at alle produkter, der kommer ud på det europæiske marked til børn for eksempel, de er tjekket i hovedet og så videre, fordi vi har sat nogle minimumstandarder for, hvad man skal leve op til. Det er så nok noget af det samme, som John kalder byråkrati, og det kan jeg godt leve med, at der er noget af. Det kunne helt sikkert være nemmere, men jeg synes, det med, at vi fælles i Europa ikke bare har besluttet os for at have nogle fælles regler, men også nogle ambitiøse regler, det synes jeg er helt vildt vigtigt. Og at vi også er gået foran og ikke kun lavet fælles regler på barnevogne og fødevarer, men også på sådan de nye markeder, på de digitale markeder, på hvordan skal man opføre sig ordentligt som virksomhed over for forbrugerne, når man handler online osv. Jeg er helt enig i, at nogle af vores handelsaftaler er rigtig positive. Igen synes jeg, at det er der, hvor det europæiske marked kan noget, at vi kan faktisk stille nogle krav, når vi laver handelsaftaler med resten af verden. Både når det kommer til bæredygtighed og menneskerettigheder, arbejdstagerrettigheder osv. Og bare det, at vi som europæisk fællesskab har en mulighed for at bruge vores størrelsen på vores marked, og vi har et kæmpestort, rigt, attraktivt marked for resten af verden at komme ind på, gør, at vi kan sætte nogle krav, når vi er ude og forhandle med resten af verden. Det synes jeg er en kæmpe styrke, som jeg synes, det er meget, meget positivt, at vi er en del af i Danmark. Og hvad er svaghederne så? Det er jo nok noget af det samme med, at det kan være svært at blive enige, og at når vi gerne vil lave nogle ambitiøse mål på klimaet, så skal vi også lige håndtere den tyske bilindustri, og de har nogle andre drømme om, hvordan fremtiden skal se ud, end vi måske har i de europæiske grønne. Og at når vi skal håndtere landbruget, så kommer det med franske bønder, som har nogle noget uambitiøse, hvis ikke totalt destruktive idéer om, hvordan fremtidens europæiske landbrug skal se ud osv. Så det kommer med, at man skal indgå i en hel masse kompromiser. Heldigvis synes jeg, at det tit kommer ud til forbrugernes fordel, men bestemt ikke hver gang. Men du rammer jo lidt der, Mads, fordi du sidder og siger ens regulativer med barnevognen for eksempel, og forbrugerrettigheder der. Og det er jo der, vi har et kæmpe stort problem, ikke også? Fordi de er ikke ens i EU. Vi har andre regler her i Danmark. Vi har 2 års forbrugsgaranti, og også de her fælles regler for egentlig, hvad skal... Altså jo, elapparater, der er der lavet nogle ting, og på andre ting også, men de er jo bare ikke ens i hele Europa. Det er rigtigt. Og det er ikke godt nok, at vi ikke får nogle ens regler, så når hvis du køber noget af et elektrisk apparat på en fransk hjemmeside, for eksempel, eller en tysk, så er reglerne anderledes. Garantien er ikke 2 år på mange af de produkter. Og det er der, vi skal gå ind og sikre det. Og en af de store udfordringer, vi har jo, er jo også, at der kommer platforme, som er udefra. Vi kan tage kinesiske platforme, der er statsstøttet, som går ind og opretter et firma i Danmark, laver et kæmpe stort lager og sælger produkter, som faktisk ikke lever op til forbrugerrettighederne. Der er kemi, der er dårlig i det. Der er barnevogne, som ikke er lavet ordentligt, sådan de kvæler børn og kapper fingrene af dem, ikke også? Og det er jo faktisk en af de ting, vi skal arbejde på at sige, at vi vil ikke have, at der bliver solgt nogle produkter, om det så kommer fra Kina eller andre tredje lande, som ikke lever op til de krav, vi har her. Og det er det, vi helt klart skal arbejde på. Og når jeg snakker bureaukrati og regulativer, så er det her jo lige kernen. Det er jo sørge for, at det er ens, at forbrugerne har de samme rettigheder inde i EU. Og det tror jeg ikke, vi kan være uenige om. Men det er helt klart en af de ting, jeg vil arbejde for. Helt enig. Og igen, så synes jeg, vi er kommet noget af vejen i de sidste 5 år, med ikke mindst med Digital Markets Act, hvor der er blevet sat nogle krav til de største af platformene. Men altså, jeg synes, vi kunne være gået meget længere, og jeg synes også, måden man ligesom vurderer, hvem der skal leve op til visse krav, er blevet for uambitiøs.
Ikke mindst når det kommer til regulering af nogle af de her platforme fra resten af verden, som får lov til at handle med ting, som aldrig skulle have været inde på det europæiske marked. Og vi kan lige så godt slå hammeren på sømmen af Kina. Ja, det store ja, men 100%. Og du sidder selv og snakker om bæredygtighed og menneskerettigheder. Ja. Også. Altså seriøst, mange af de produkter bliver lavet i fængsler, hvor der er folk, der er tvunget ind i og dømt for, jeg ved ikke hvad, bare for at åbne munden. Altså, i mine øjne, så skal vi sikre os, at Europa står stærkt. Og vi skal ikke hjælpe Kina med at sælge deres produkter her, når det ikke kan leve op til nogle krav, som er så enkelt som menneskerettighed, bæredygtighed og ordentlig kemi. Der skal bare lukkes ned for det. Jeg er 100% enig. Jeg synes, et af det europæiske markeds største problemer er netop, at vi ikke stiller de samme krav til folk udefra, som vi gør til os selv og hinanden. Og så synes jeg også, du har en pointe i det der med, at vi har ikke et fælles marked i alle henseender stadigvæk. Det gælder ikke mindst også på det digitale og digitale services osv., hvor der også stadigvæk er totalt forskellige regler, og hvor det er svært at være forbruger på tværs af grænser. Så der er stadigvæk masser af forskelle, vi skal have udlignet. Så bliver spørgsmålet for mig, at det helst ikke skal blive den laveste fællesnævner, der vinder, når det kommer til forbrugerbeskyttelse og miljøbeskyttelse osv. Men det er nogle svære slag, vi må tage i det der i Europaparlamentet. Nå, men jeg synes, at nu kan du se en af de ting, der er rigtig gode ved EU. Det er jo for eksempel, nu lever jeg jo en branche, sælger vin og spiritus, ikke også? Så der har man jo lavet nogle regler for, at nu skal vinproducenten til at skrive, hvad er der helt nøjagtigt i vin? Har de leget med vin? Du har også noget med sådan noget som spiritus. Der skal man oplyse nu, hvor meget sukker er der for eksempel i en rom, fordi at diabetikere skal jo ikke bare drikke en masse rom og så blive endnu mere syge eller lignende. Ikke? Også, jeg ved ikke, hvor meget sukker der skal til, men det er jo for at gå ind og oplyse om, hvad der egentlig lavet med produktet. Ikke også? Og det er det, EU har været med til at gøre og sige, nu skal man oplyse helt nøjagtigt, hvad har man gjort ved spiritus. Og spiritus er blevet solgt i EU i utrolig mange år, men der er ingen, der har tænkt over, det her, det skal vi da oplyse om. Og det er da ligesom på, hvis du køber et hvert andet produkt, så står der jo helt nøjagtigt, hvad der er i, og så er det forbrugeren, der kan vælge ved at tage det her ind i mig og drikke eller spise, ikke også? Og det er det, jeg synes, der er perfekt ved det. Det er skide godt, ja. Men når det kommer til sådan noget som krav, som du snakker om med bæredygtighed og det, der har vi jo et kæmpe problem, fordi nu er der jo kommet det her med, at vi skal til at se, altså virksomheden skal til at oplyse, hvad er aftrykket rent bæredygtigt. Det er jo byråkrati i værste skuffe, fordi det vil komme til at gå ud over rigtig mange små og mellemstore virksomheder, som faktisk ikke har kapaciteten til at indberette endnu mere, end de allerede skal nu. Det er ikke sjovt at have en virksomhed og skal indberette det ene og det andet, fordi at det kan være en mand, der står og har virksomheden, han kan måske have en mere ansat, man skal bruge ekstremt meget tid på det her. Og altså, jeg kan godt lide tanken. Selvfølgelig skal vi prøve at redde verden og prøve at tænke på, at vores underleverandører er bedre, men det er jo svært som en stor virksomhed i Europa at dokumentere eller bede en underleverandør i et tredje land. Det kan være Afrika. Det kan også være Kina. Det kan også være et sydamerikansk land, ikke også? Om at de skal leve op til nogle krav, når det kommer til bæredygtighed og miljø, hvor at de så står og siger sådan, at okay, det kan da godt være, at du gerne vil købe mine produkter, men ved du hvad, jeg gider ikke alt det her, så sælger jeg det til nogle andre. Og det kommer så hen til noget helt andet, nemlig vores sikkerhed. Det ødelægger jo forsyningssikkerheden af visse produkter, kan gøre det. Og der bliver vi nok nødt til at se lidt anderledes på at sige, okay, vi vil gerne have dig som leverandør. Hvordan kan vi måske investere i dit nærområde, i at skabe tryghed og bæredygtighed? Altså i stedet for bare at sætte krav, at vi laver den reverse, hvis du kan se det. Ja, det kan jeg godt se, men på den anden side, så synes jeg også, det er også der, hvor EU har nogle muskler, netop i kraft af, at vi ikke bare er et hvilket som helst marked. Vi er et super attraktivt marked at komme ind på for virksomheder i hele verden, og jeg synes, der er totalt, altså, jeg tror, der er plads til og brug for, at vi sætter ret strenge krav. Det har vi også gjort i de handelsaftaler, vi har lavet de sidste mange år omkring bæredygtighed, om det har været import af træ fra Brasilien osv. Så er vi jo ved, altså vi forhandler om nogle ret skarpe krav, men det tror jeg, at vi er nødt til, og jeg tror, at det er vigtigt, at lige netop Europa gør det, fordi vi er sådan et attraktivt marked at komme ind på. Så derfor er jeg ikke bange for, at vi sætter for tunge krav. Det tror jeg simpelthen, vi er nødt til. Og hvis man netop er en stor virksomhed, så tror jeg, at det er den verden, vi lever i nu. Så må man tage det ansvar på sig, at så kan det være, at det bliver lidt dyrere at få fat i. Jeg synes, det er en skidegod idé, at man så tager det ansvar på sig som virksomhed og siger, nå, men så investerer vi i at få jer som underleverandører i Afrika eller Asien osv. til at oppe jeres game, når det kommer til bæredygtighed eller arbejdstagerrettigheder osv. Det synes jeg kun er mega positivt, og det vil jeg da gerne have, at vi laver endnu flere incitamenter til. Men nogle af de største ting, vi bruger, det
ting, der kan producere plastik og gummi. Det er rigtigt. Der er der blevet fældet skove. Vi vil gerne leve sundere, vi vil gerne leve mere vegansk. Der er jo sojaprodukter, der går ind i det. Brasilien er kæmpe store producent af sojaprodukter og fælder, jeg ved ikke hvor mange skove for at producere soja, ikke også? Det er jo helt ublu. Der kan vi ikke gå ind, og hvis vi stadigvæk vil have soja, altså, så kræver det jo også, at vi finder et alternativ. Men jeg tror simpelthen, at brasilianerne, de er fuldstændig ligeglade. Det tror jeg ikke, fordi vi har trods alt 500 milliarder mennesker med en rigtig masse penge i lommen, som er værd at handle med. Og det kan godt være, at det ikke ville ændre skovrydning i Brasilien med det samme, hvis vi satte nogle højere krav. Men jeg tror ikke, at vi skal kæmpe af, at det ikke er ligegyldigt for eksportører af alverdens produkter, hvilke krav man sætter i Europa. Og den magt, synes jeg, vi skal ture bruge. Jeg tror, det bliver rigtig svært. Det gør det også. Det er et håb, det du har. Det er et håb. Ja, men vi har faktisk også lykkedes med det i ret mange af de handelsaftaler, vi har lavet. Jeg er helt enig i, at vi skulle blive meget, meget bedre til at forhandle de der handelsaftaler. Nu har jeg boet her i nogle år sammen med en som forhandlede handelsaftaler for EU, og jeg ved, at det er besværligt, og det tager lang tid, og det er hammerfrustrerende. Men det er derfor, vi er i EU, at med EU er vi ikke bare 5 millioner mennesker, som står og siger, at vi ikke nok være søde og ændre jeres måde at lave ting på. Vi er 5 millioner med 500 millioner andre mennesker i ryggen, og det skal vi ture sætte i spil, synes jeg. Hvis vi forestiller os, at vi skal stille øgede krav til import fra Kina, hvor hurtigt skal de krav så indfases? For i øjeblikket der har vi en situation, hvor vi importerer utallige produkter og råstoffer fra Kina, så det er vel ikke noget, vi kan lave om fra den ene del til den anden. Jeg tror, at vi står i en rigtig svær situation lige nu. Fordi handel er jo også sikkerhedspolitik. Og vi står i en verden nu, hvor vi har krigen i Ukraine, vi kan ikke komme udenom den. Russerne samarbejder med japanerne, eller ikke med japanerne, Nordkorea. Undskyld, det var vist, det vil blive, japanerne bliver sure på mig nu. Breaking news. Ja, breaking news, men med Nordkorea, som jo samarbejder rimelig tæt med Kina, og hvordan russerne samarbejder med Kina, jeg ved ikke, men de sælger en masse træ og alt muligt andet også. Og så har du Iran i det her, og det gør bare, hvordan skal man agere som EU i det her? Når det så kommer til handel, skal vi bare cutte den eller lignende? Vi har sovet i timen, når det kommer til det, fordi at Kina har rigtig mange brancher, hvor de går ind og støtter. Det drejer sig om vind. Nu nævnte du selv bilbranchen i Tyskland. Altså for nylig, der stod de tyske billeverandører til en kæmpe stor messe og henvendte sig til staten og sagde, at vi har et problem her, vi vil gerne være med på elmarkedet, men der kommer elbiler til Europa, og det kan godt være, at vi lægger lidt ekstra told på eller lignende, men de er ekstremt meget statsstøttet i Kina, som jo også producerer stål og alt muligt andet til det, og der kan man ikke konkurrere med de priser. Og hvordan kan vi stoppe det? Der mener jeg jo, at hvis det stod til mig, skal vi faktisk handle med Kina? Skulle vi kigge os andre veje hen? Skal vi begynde at stille os et spørgsmål? Er det nogen, vi vil gå ind og støtte, når de ikke vil os det godt? Nu har vi prøvet i flere år at sige, at tro, at den vej, der har været frem i vores fredsprojekt, nemlig EU, som jo har sikret os velstand og fred i Europa lige siden 2. verdenskrig, handel har været et af det. Det har været et af incitamenterne til at skabe en fred og fri bevægelighed og alt det. Og det har vi prøvet at videreføre til Kina og med et håb om, at vi kunne fremme demokratiet. Vi prøvede det også med Rusland. Der har vi mistet en masse virksomheder nu. Og i Kina, der ser vi jo virksomheder, som er fra Europa, som jo står og begynder at trække sig fra markedet, fordi de kan jo se, at de har mistet noget teknologi, og deres idéer bliver tyvstjålet, og kineserne, de får bare statsstøtte til at producere vindmøller, og de stiller bare spørgsmål. Skulle vi handle med dem, eller skulle vi cutte dem fuldstændig? Og det er en større debat, hvor man skal have nogle helt andre tal ind på regnearket, end vi kan sidde her og finde i det rum, vi sidder inde for nu. Jeg tror, det er rigtigt, men jeg synes også, vi er begyndt i Europa at stille de der spørgsmål heldigvis. Måske ikke lige så skarpt, som du stiller det der, men jeg synes, det er det helt rigtige spørgsmål. Det er jo ikke nødvendigvis et enten eller, men jeg synes helt sikkert godt, man kunne begynde at sætte spørgsmålstegn om volumen af det, vi importerer til Kina, skal være der, hvor den er. Og jeg er helt enig i, jeg tror, der kunne skrues gevaldigt ned for den. Vi har bare gjort os så latterligt afhængige af dem i de seneste år. Og lige nu er der en masse, altså i de her uger og måneder, er der en masse europæiske virksomheder, som geninvesterer i fabrikker i Kina, fordi at produktionen er blevet så billig igen, efter fabrikkerne har stået stille i nogle år siden corona. Det går den helt forkerte vej. I virkeligheden, jeg er helt enig i, jeg synes, vi skulle fokusere på at få skabt en masse meget bedre
arbejdspladser i Europa og satse på at komme til at producere mere her i det lange og mellemlange løb. Vi kan jo ikke slukke for importen fra Kina sådan lige i morgen. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har interesse i. Men ikke mindst, når det kommer til dele af vores fremtidige, helt afgørende infrastruktur, som vind, for eksempel, som du nævner, John, men også solceller og det altså, har kineserne jo allerede. Altså det er helt vildt. De har fuldstændig 9% i Europa. Afsluttet en ellers det der på et tidspunkt var en gryende produktion af solceller i Europa. Altså der er så lidt tilbage. Og at vi begynder at fokusere på at kunne producere ting i Europa igen selv. Og så i øvrigt begynde at fokusere på, hvor der er andre steder i verden, som vi kan investere i og få løftet sammen med os. For kineserne investerer gevaldigt i Afrika og i resten af Asien. Og der synes jeg, vi skal kigge på, om ikke vi kan begynde at lave nogle samarbejder i de dele af verden, som kan være til gensidig gavn. Det kan jeg da godt tænke mig at vide, hvordan. Fordi med det, du lige har sagt, der stiller du jo krav til Afrika for eksempel, ikke også? Om at nu, når I skal levere til os, så skal det være bæredygtigt, det skal være på den og den måde, ikke også? Og vi har jo taget den før under en debat tidligere på vores turné, og der nævnte jeg jo også, at afrikanerne står jo og siger, jamen bror, når kineserne og russerne kommer, så investerer de og lægger lufthavner og veje, og europæerne, de stiller bare krav. Jeg tror, at vi bliver nødt til, som Europa, hvis vi laver en handelsaftale med større afrikansk land, fordi det bliver jo, altså hvad er det, hver 5. borger i verden her i 2050 er afrikaner, ikke også? Og der tror jeg, at vi simpelthen bliver nødt til, når vi laver en handelsaftale, at have nogle penge med, der er på højde, hvor vi investerer i samfundet, som giver tryghed og arbejdspladser, og derigennem også sørge for, at man gerne vil investere i en bæredygtig levevis i de områder. Så det hænger sammen, men jeg tror bare, at vi ikke bare kan stille krav, vi bliver nødt til at have pengene med. Og det gør vi jo også lidt. Altså Global Gateway-projektet er jo netop det her med, altså sådan lidt en noget mini-version af kinesernes Belt and Road-projekt. Men Global Gateway er jo blandt andet med at bygge infrastruktur i nogle af de her lande. Jeg er helt enig, man kan ikke bare komme og kræve alt muligt. Vi skal helt sikkert investere i de samfund, som vi gerne vil handle med, ellers så giver det ingen mening. Og Europa gjorde det helt forkert i mange år, ved at bare beskytte vores eget marked og ligesom lægge låg på, hvad der kunne ske i resten af verden. Men jeg tror, hvis vi gør det ordentligt, og som du siger, investerer i de lande, vi gerne vil samarbejde med, det er vi nødt til. Selvfølgelig er vi det. I øvrigt også i kapacitetsopbygning, og ikke sige, at så skal alt det sådan højtuddannede og højteknologiske, det kan ske i Europa, så kan I få lov til at samle telefoner nede hos jer. At det der med at faktisk at lave nogle egentlige samarbejder, hvor man får bygget kapacitet og uddannelsesniveauer op i lokalsamfundet, men det er et langt sejt træk. Det er et langt sejt træk, som kræver rigtig mange penge, og vi er jo godt i gang i Europa for at bringe tilbage til projekter og lave nogle EU-støttede samarbejder blandt større virksomheder, fonde og med EU-midler til at støtte visse industrier. Men for at bringe tilbage, jeg tror virkelig, når det kommer til sådan noget som elbiler, at vi bliver nødt til at sige, ved du hvad, vi skal støtte det europæiske arbejdsplads, vi skal udvikle det marked, og det bliver vi nødt til at investere i sammen med bilindustrien med EU-penge, fordi at ellers så kommer der bare nogen, der løber os over ende med alt deres elektronik. Og så ikke tro, at vi kan gøre, som vi har gjort før i tiden, og bare sådan, så kan man sidde i Frankfurt og designe bilerne og lave marketingdelen der, og så kan man ellers få bilerne bygget i Fjernøsten. Altså med at vi siger, at vi skal også bygge tingene i Europa. Vi kan ikke kun lave det højteknologiske og give nogle jobs til nogle universitetsstuderende, men at vi også bliver et produktions. Det er nu har jeg også en bil fra Fjernøsten, hvis jeg siger sådan, men det er jo heldigvis et af de lande, som vi har lavet handelsaftale med, nemlig ikke Kina, men Japan. Ja, there you go. Der jeg kører i Nissan. Så. Ja, det er så i orden. Skal vi stille de samme krav til de afrikanske lande, som vi stiller til Kina? Vil du lægge ud, Mads? Ja. Altså, jo. Nu lyder det, som om I har sådan lidt forskellige præferencer med hensyn til miljø, bæredygtighed. Nej, men jeg tror det, der er vigtigt for mig, det er, at europæiske virksomheder ikke skal lide under, at der, når vi importerer fra resten af verden, at de lande, vi importerer fra, ikke skal leve op til de samme høje krav, som europæiske virksomheder skal leve op til. Og det handler også om implementeringen af vores handelsaftaler. Altså at sige, og det er jo faktisk noget af det, vi har gjort, det er jo blandt andet på den her CBAM,
CO2-told, som vi er begyndt at lægge på import, så det ikke kun er de europæiske virksomheder, som producerer i Europa, som bliver pålagt CO2-kvoter og prisen på dem, men når vi importerer fra resten af verden, så bliver de pålagt en tilsvarende told, så der ikke er unfair konkurrencefordel. En grøn moms i virkeligheden. Ikke? Det synes jeg giver enormt god mening, og den skal selvfølgelig være den samme for produkter fra afrikanske lande, som den er fra Kina. Og hvis vi så laver nogle aftaler, som er længerevarende, så synes jeg ikke, det nødvendigvis skal være anderledes af den grund. Jeg synes, det vigtige for mig er, at vi tilbyder de dele af verden, som gerne vil samarbejde med os på samme vilkår som europæiske virksomheder, at det kan de få lov til, bare de lever op til de samme, i min optik, gerne høje krav, som europæiske virksomheder skal leve op til. Hvad siger du, Dion? Vi er jo enige på nogle punkter, men som jeg er tilbage til igen, jeg synes, det er et håb, sådan som jeg siger, det er et håb og en lyst til, at det skal være bæredygtigt og miljømæssigt. Det er mest det, du tænker på. Jeg tænker jo også... Og arbejdstagerrettigheder og menneskerettigheder osv. Ja, men de får garanteret også en fagforening i mange lande, der ikke har det på et eller andet tidspunkt. Ja. Men det må de jo kæmpe med. Men jeg tror bare, at vi som europæer bliver nødt til at se lidt igennem fingrene med det, hvis jeg skal sådan være helt ærlig. Men er det ikke unfair over for europæiske virksomheder, som skal leve op til de krav? Fordi hvis du som europæisk virksomhed, der er krav til, at du som europæisk virksomhed skal behandle dine medarbejdere ordentligt. Du skal ordentligt købe dem, give dem barsel osv. Alle de her fantastiske ting, som vi har gjort i Europa. Du skal betale en CO2-afgift, og du skal leve op til nogle ret stramme miljøkrav. Ja. Så synes jeg ikke, det er vanvittigt at bede de virksomheder, som vi skal arbejde med i resten af verden, om at de skal som minimum leve op til det samme. Jeg kunne godt tænke mig at vide, at lige den her After Eight-chokolade, vi sidder og spiser her, mens vi hygger os og snakker, hvor meget den chokolade er blevet produceret under ordentlige vilkår for de mennesker, der er dernede. Ja. For man skal huske på, at for eksempel i sådan et land der, forældrene har et arbejde måske, og her der er der mange børn, der også arbejder i de her chokoladeplantager. Det er det arbejde, de kan få for at skrabe nogle penge sammen, så de kan købe noget mad. Og der tror jeg, hvis vi bare går ind og siger, nu vil vi ikke have børnearbejde på den måde. Jeg går ikke ind for børnearbejde. Der er bare i nogle lande, hvor det er på en farm som det her, at det er det arbejde, man kan få, og der arbejder hele familien, og det er der, jeg stiller Men det sætter vi jo krav om i ret mange af vores handelsaftaler. Jo, men, altså, jeg synes ikke mindst, der bliver produceret så meget chokolade, bare for at tage et eksempel, som vi alle sammen nyder, og kaffe. Der er nogen, der er rigtig gode til at overholde de her krav, men meget af det, der kommer på markedet, der ved vi ikke, hvor det kommer fra. 100%, men det er det, jeg synes, vi skal bruge vores handelsaftaler til at gøre noget ved. Jeg synes ikke mindst, jeg ved ikke, hvor meget der er sket de sidste 4 år, men den handelskommissær, vi havde indtil 2019, var den svenske, Cecilie Malmström, enormt optaget, ikke mindst børnearbejdeområdet, og fik det skrevet ind i en række handelsaftaler, og det tror jeg virkelig har været med til at ændre på nogle ting. Men så er det netop, så er jeg enig i, så skal vi jo så sige, så vil vi gerne være med til at investere i, hvis vi laver en handelsaftale. I skoler, der på de plantager, som kan undervise børn, i stedet for at huse og alt muligt andet. Ikke også? Og det tror jeg altså ikke er en vanvittig drøm, fordi det er en del af mange af de handelsaftaler, vi har langt fremme. Nu snakker vi bare lige chokolade. Men det er jo allerede en del af nogle af de handelsaftaler, nogle af dem, ikke også? Men vi ved det bare ikke med sikkerhed. Nej, men jeg vil bare sige, hvis vi kommer i Europaparlamentet, så håber jeg begge to, vi vil stemme for, at når vi skal ratificere en eller anden handelsaftale, at vi vil sætte nogle krav til, at sådan noget bliver en del af det. Jeg tror, og der er vi tilbage til, nemlig at styrken i EU, det er vores kraft som økonomi. Præcis, ja. Og selvfølgelig skal vi gå ind og fjerne sådan en vederstyggelighed som børnearbejde. Og også tvang. Ja, der er også mange, der bliver tvunget til det, ikke også? Altså, kæmpe issue, alt fra te, kaffe, chokolade, miner, der graver metaller op. Til vores mobiltelefoner. Vores mobiltelefoner, ikke også? Det er så omfattende, det her. Men vi ser jo alligevel igennem fingre med ekstremt meget. Og det er forbrugeren i sidste ende, der skal være med til at præge det her. Og du har en pointe i det der med, at kineserne er lidt bedre til at se gennem fingre med de der koboltminer og så videre. Jo, det er også derfor, vi skal være meget bedre til at finde ud af at finde sjældne jordarter og så videre, også herhjemme, herhjemme i Europa. Vi skal ud og grave i haverne. Simpelthen. Eller ikke Sverige i hvert fald. Men jeg synes, for mig er det grundlæggende, jeg synes, det er vigtigt, at vi fokuserer på den strategiske autonomi, som man så fint kalder det, men at vi bliver bedre til at stå på egen ben, og at når vi laver aftaler med resten af verden og importerer fra resten af verden, at de lever op til de samme høje krav, som vi sætter til europæiske virksomheder. For ellers er det i virkeligheden europæiske virksomheder, som betaler prisen. Jeg tror, at det, der skal til, det er, at
EU skal have mere hånd i hanke med den lovgivning, der bliver givet, og de retningslinjer, der bliver givet til virksomheden herhjemme, så at sikre, at de faktisk bliver overholdt, når vi handler også med tredjelande. Ja. Det vil helt klart være med til at gavne og øge dansk erhvervsliv. Fordi det i sidste ende, så repræsenterer både du og jeg Danmark, og jeg håber, du er lige så enig med mig om, at vi vil Danmark det bedste. Og der er handel, det er vigtigt for os, fordi det er med til at skabe arbejdspladser. Plus, at Danmark har en konkurrencemæssig fordel på nogle af de her områder, for vi er ret langt fremme i forhold til bæredygtighed og så videre. Så det gør ikke ondt på os, hvis vi begynder at sætte krav til resten af verden, fordi vi lever allerede op til mange af de krav, og er ret gode til at leve op til dem. Så på den måde tror jeg kun, at det er godt for Danmark, hvis resten af verden bliver lige så optaget af bæredygtighedskrav, som vi er. Men det må jeg lige tage, fordi at det er jo også bæredygtighed og energier og teknologier. Kina har fundet frem til, hvad er det, 42-45 forskellige teknologier, som de mener er ekstremt vigtige. Ja. Ud af dem er de allerede førende i forhold til Europa på 37. Jesus, ja. Ikke også? Europa halter langt bagefter her. Det er statsstøttede teknologier inden for bæredygtighed og miljø, hvor de er fremme foran os. Og der bliver vi nødt til, hvis vi også vil skabe handel med det, så bliver vi nødt til at investere væsentligt mere. Og også at tro, at Danmark er så langt fremme. Det kan vi godt lide at bryste os af, for vi har en rigtig god idé om det. Men det er vi jo faktisk ikke. Der er andre lande, som er væsentligt længere fremme. Og USA er jo investeret lige så meget statsstøttet penge ned i den kasse med de her teknologier. Så vi halter i EU. Jamen, jeg er totalt enig i. Jeg synes det der med, at Biden han smider om sig med statsstøtte, og Xi Jinping gør ikke mindst. Og så er vi mega håndsky i Europa i forhold til at sige, skal vi ikke vælge nogle teknologier, som vi vitterligt har brug for, hvis den her kontinent skal komme ordentligt ind i fremtiden? Der tror jeg, der kan vi godt lide. Det er dejligt, du er enig nu. Ja, statsstøtte, tænker jeg, SF'eren skulle gå ind for det. Ja. Er det på alle områder, tænker I, eller er der nogle områder, hvor I mener, det her det er ekstraordinært vigtigt? Altså særligt på nogle af de der teknologier, som vi har brug for til den grønne omstilling. Altså det er jo vind og sol og så videre, men det er eddermame også, når det kommer til produktion af mere højteknologiske ting, altså chips, halvledere, så videre, semiconductors og så videre. Der har vi altså så meget behov. Det er, for det første er det mega dyrt at lave sådan nogle, men vi har også de virksomheder, man skal til for at lave det. Altså den virksomhed, som laver de maskiner, der laver dem, den er hollandsk. Så vi har nogle konkurrencemæssige fordele. 2 virksomheder i Europa, der producerer chips, ikke? Ja. I stor stil, eller maskinerne til dem, som koster flere millioner, ikke også? Så jeg tror, at der er brug for, at vi tør investere i os selv, og ikke er bange for at ikke lever i sådan en eller anden 90'er-idé om globalisering, og det frie marked skal bare let rip, fordi de andre har glemt det. Og hvis vi bare sidder og lever i sådan en 90'er tidlig nuller-verden, så bliver vi efterladt på perronen, for de andre er kørt videre. EU-borgerne herhjemme i Europa, jeg tror det er mellem 20 eller 25% af deres indtægt er faldet i løbet af det sidste år i forhold til for eksempel USA. Og det skyldes blandt andet, at USA har massivt investeret i de her teknologier, som boomer frem. Og chipsene er jo et rigtig godt eksempel på, hvordan vi ser i, at vi skal sikre os at få råvarer til at producere chips i Europa. Der er sat, jeg tror, at det ikke 320 milliarder af til det i EU, hvor man skal lave nogle joint ventures mellem fonde og andre. Det er et rigtig godt eksempel på det, vi taler om, nemlig, hvor at man skal sige, hvordan kan man bygge fabrikker i de forskellige lande. Altså staten kan faktisk gå hen og sige, lad os nu tage her i Odense, robothopperne, kunne I tænke jer at gå med i det her? I kan få fabrikken kvitterfrit. Den bliver bygget til jer. I skal bare drive den og få det i gang. Og det er jo en fantastisk mulighed, fordi så kan de investere i udstyr, og de får en fabrik, der er klar. Og det er der bare ikke ret mange, der ved. Jeg har talt med, rigtig mange af dem, og de siger også bare, at det er det største problem er faktisk råvarerne. Ja. Og så når jeg siger til dem, at I er klar over, at I kan det her? Nej, det har de egentlig ikke fået, så det er bare ikke kommet ud endnu. Nu er den jo også forholdsvis ny, den aftale, ikke også? Men det er jo bare et eksempel på, at herhjemme i lille Danmark, der har de jo ikke engang endnu begyndt at tænke i det her. Det er altså infrastruktur i sikkerhed, fordi chips, det bruger vi i alt, fra kaffemaskinen til vores telefoner, til tandbørsten, der er eldrevet, ikke også? Altså, vi bruger det i så meget, så det er bare et vigtigt område. Og jeg tror, det kommer til at blive endnu større i de næste 5 år, end det har været de sidste 5 år. Rumteknologi, altså, det kan godt være, at det lyder sådan lidt sci-fi-agtigt. Jeg tror, det bliver
Om 10 år tror jeg, vi er et helt andet sted, når det kommer til rumfart, og Europa er virkelig ved at ryge bag om dansen. Ikke bare efter USA, men også efter Kina, efterhånden også efter Indien. Jeg tror virkelig, det er vigtigt, at vi investerer i rumteknologi, og det er noget, vi snakker alt for lidt om. Og hvis der er nogen, der pumper statsmidler i rumteknologi, altså Elon Musk har ikke tjent en krone på sine raketter endnu, så vidt jeg ved, men han har kæmpe milliardkontrakter med den amerikanske stat. Og det er ikke fordi, vi skal en til en kopiere, hvad de har gang i, og for guds skyld skal vi ikke have sådan en som ham. Men andre modeller kan også gøre det. Og det tror jeg bliver en kæmpe ting for den næste kommission at kigge på. Der er jo alt muligt i gang på rumområdet, og vi har også gryende små rumvirksomheder over hele Europa, og også i Danmark. Men det kræver, at der er nogen, der tør satse på det, og det er ikke noget, man lige sådan tænker... Det er noget helt andet end handel, det vi snakker om. Nå jo, det er erhvervspolitik, fordi det handler om at vælge nogle områder, som bliver vigtige i fremtiden, og turde tro på, at europæisk støtte for den europæiske investeringsbank til at investere i det. De er jo også i gang med det. Jo. Ja, men jeg tror, vi kommer til at skulle se endnu mere af det, hvis vi skal kunne følge med. Jeg har et dilemma til jer. Ja. Yes. Hvad er vigtigst? At sikre konkurrence mellem de europæiske virksomheder internt, eller at sikre, at de europæiske virksomheder kan konkurrere med virksomheder i Kina og USA? Jeg tror, det ene kommer efter det andet. Ja. Hvis vi har et godt marked, hvor der er en god konkurrence, og man konkurrerer på innovation og på pris, så gør det også bedre i stand til. Men lige nu, der fungerer det indre marked jo ikke. Altså, det fungerer ikke på den måde, den præmis, man har sat derop på. Der er byråkratiet simpelthen for stort. Lad os tage vores patentreformen, ikke også? Altså, hvis man kalder det patentformen, ikke? Der har vi jo sådan, at over i USA, når vi skal have godkendt et lægemiddel, jamen det bliver godkendt ved én instans. Og så kan det bruges i hele USA. Ja. Og det er bare et rigtig godt eksempel. Ja. Og i EU, der skal det godkendes i flere forskellige lande, før det kan bruges, fordi flere forskellige lande har forskellige krav til det. Og det gør bare, at det bliver tungt og dyrt, og det er der, vi snakker om, at små, mellemstore virksomheder i de forskellige lande kan ikke konkurrere på samme måde som de helt store virksomheder, som har kæmpe pengepunkt, de har masser af folk ansatte, advokater og lignende, og kan køre derudad. Og der er der bare et eller andet helt galt i systemet på det her, og det gælder også almindelige produkter, de skal godkendes i de forskellige lande. Det vil da være lettere, at man, nu når man har oprettet en instans inde i EU, hvor du kan søge et patent, at det faktisk skulle så gælde i hele EU. Og det gør det bare ikke nu. Altså. Jeg er helt enig. Problemet er jo nok sådan rent politisk, at viben rundt omkring i Europa er, at nu skal Europa blande sig i mere, og i virkeligheden er det jo at lægge mere op til fælles kompetence. Jeg udfordrer ikke mere, at vi havde sådan set et enhedspatent på plads, men så meldte Storbritannien sig ud af EU. Ja, det kan du have. Jo, det ved jeg ikke. Altså, det er jo op til hvert land, om de vil være med i EU, men jeg tror, der er mange indlænder, der fortryder det i dag. Var der ikke noget med, at der skulle være 3 forskellige domstole, der var så patentet, og en af dem var i Storbritannien? Ja, men så er Storbritannien væk, og så må vi jo bare finde et andet land, der kan varetage den opgave. Altså, det tror jeg godt, man kan, og jeg tror, incitamentet til det her skal jo være, det vil skabe handel, det vil skabe vækst og kunne det her. Man skal ikke være bange for det, og det er jo der, at vi har et kæmpe problem, fordi der har bare siddet nogle mennesker dernede i EU i alt for lang tid, som kører det samme tomme rum og gør, som embedsmændene siger, og nu kan du bare tage de... Jeg tror nu i højere grad, det handler om, at det er medlemsstaterne, der holder igen, fordi de kan godt lide at holde fast. Jeg tror oftere, det er medlemsstaterne, der siger, det her vil vi beholde som noget, vi bestemmer. Ja. Altså, det er jo virkelig medlemsstaterne. Jeg tror sgu ikke, det er folkene i kommissionen og parlamentet, der holder igen med, om EU skal kunne beslutte sådan noget. De er bare ikke tænkende ligesom Danmark. Vi er et forholdsvis lille land, og vi kan bare se, at vi bliver nødt til at handle med alle for det, ikke også, og er åbne over for det, og det er der, vi skal tage de andre nordiske lande med ind i det her. De vil det samme som os, og det er styrken i de forskellige grupperinger, der nu er i EU, at der sidder nordiske lande, som også taler sammen i hver gruppe, og som også taler sammen derhjemme, og jo vil i bund og grund det samme, dog lidt på forskellige måder, men vi vil alle sammen have, at vi har handel og vækst i Europa. Jeg har lige et opfølgningsspørgsmål på dilemmaet. Det gik egentlig på, hvor let skal det være for virksomheder at fusionere? Hvor let det skal være for virksomheder at fusionere? Ja. Altså i forhold til... hvor let skal det være, hvis du har 2 store europæiske virksomheder, der søger om at få lov til at fusionere, skal det så være sådan, at de får lov til det? Fordi at det er vigtigt, at de står så stærkt som muligt i konkurrencen med på den måde, kræfter uden for EU. Eller skal vi sige, at det er ikke godt, fordi vi risikerer monopoldannelser internt i EU? Jeg forstår, hvad du mener. Jeg tror, det er sgu ret vigtigt, at vi holder fast på
vores anti-monopol-lovgivning. Ja. Det tror jeg er totalt nødvendigt for, at vi kan få et innovativt marked. Gigantiske virksomheder er ikke altid en garant for innovation. Ofte tværtimod. Altså, at vi kan sikre, at købe andre, der er konkurrenter, så lige deres præcis, teknologi er den at vi kan blive ved med at have et europæisk marked, hvor der er plads til, at mindre aktører og alternativer til de store kan... Det tror jeg er vigtigere nu, i en digital tidsalder, hvor det er så nemt for virksomheder at sprede sig over et geografisk område meget hurtigt, så er det endnu mere vigtigt, at der kan poppe små alternativer op. Så jeg tror faktisk, at antimonopollovgivning er vigtigere nu, end det har været nogensinde. Jeg tror dog ikke, at muligheden for det, du siger, er jo, at skulle de kunne stå stærkere sammen mod virksomheder fra Kina, for eksempel. Og der tror jeg, at de her joint ventures projekter, der er i gang nu, inden for forskellige former, er også grøn teknologi og det. Ja. At det er vejen frem, fordi der kan flere virksomheder godt skyde noget ind i, med hver deres kompetencer i forskellige projekter, som så bliver en tredje virksomhed eller lignende. Og det er jo også virksomheder, der gør i dag. Altså, jeg tror, vi er helt enige om, at vi skal jo ikke have monopol i en Elon Musk-forhold i Europa. Uden at jeg ved super meget om det, så synes jeg, det virker som om, vi har et system, som igen måske kunne blive endnu mere finmasket, men som faktisk fungerer ret godt. Og jeg er ikke altid hendes allerstørste fan, men vi har en konkurrencekommissær, som jeg synes i flere tilfælde har taget nogle fine beslutninger om. Og, hun har også dansk mentalitet. Hvad siger du? Er det, ja, det kan man sige. Ja, lige præcis. Så kan jeg godt se, at det har også betydet, at var det et par togvirksomheder, der gerne ville sammenlægge sig og ikke fik lov til det, og blev meget vrede over det, for vi har brug for nogle store togkonglomerater i Europa for at skabe et sammenhængende tognet. Det kan jeg godt forstå, men jeg tror, det er andre ting end kæmpe store virksomheder, som nødvendigvis skal sikre det. Det er samarbejde på alle mulige andre områder. Og så må man finde ud af at skabe nogle systemer i Europa, hvor virksomheder kan finde ud af at samarbejde, når det giver mening, men at samle... Ja. Antimonopollovgivning tror jeg kun er for det bedste. Ja. Det lyder godt. Jeg ved ikke, om vi har nogle sidste ord om erhvervspolitik på falderæbet. Hvad er det, du allerhelst vil have ændret i Europa, når det kommer til lige præcis vinerhvervet? Er der nogle sådan særlige, jeg synes faktisk, det er ret interessant, er der nogle særlige sådan, barrierer der? Ja, vi kan snakke om noget, som jeg tror kunne være lidt spændende, fordi vi snakker jo meget om CO2-afgift og indførelse af en CO2-afgift fælles i hele EU på kød og sådan noget. Ja. Og det tror jeg vil slå rigtig mange landmænd ihjel rundt omkring i andre dele af Europa, fordi de får ikke nok for deres produkter, og de kæmper sgu. Jeg tror mere, at noget, der kunne fremme handel inden for bæredygtighed, når det kommer til grønne varer, det er, at man måske går ind og siger, jamen, nu ved jeg godt, at moms og så videre er jo noget, som man dikterer i de forskellige lande, lige så vel som man gør med skat. Det kan godt være, at vi har lavet en minimumsbeskatning af firmaer på 5%, men det er jo faktisk op til hver eneste land selv at bestemme, hvor høj skal skatten være på en virksomhed. Og der har jeg sådan lidt, at noget, der kunne fremme handel med grønt landbrug for eksempel, som jeg ser som et stort eventyr for Danmark. Vi er rigtig gode til landbrug, og jeg er også inden for grøntsager. Der tror jeg, at man skulle gå ind og sige, at skal momsen ikke være fælles differentieret lav, sådan at forbrugeren vælger et bedre produkt. Og når du så siger inden for min branche, jamen der er jo statsstøtte rundt omkring til landmænd. Ja, præcis. Og det ved du jo også, fordi du har været nede i Bruxelles, ikke også, som får støtte for at dyrke vinmarker, ikke også. Så den vin bliver bare høstet og afleveret til en eller anden vinproducent, som så producerer en dårlig vin, som kommer ud i supermarkedet til 250 kroner for 6 flasker, og forbrugeren vælger den, fordi den er lavere. Og jeg har den holdning, at man skal altid prøve at gå en vej. Vi sætter krav ind i min branche, at det ser man en rigtig stigning i her i Danmark, om at leverandøren skal være bæredygtig, vi vil gerne have økologi ind i, vi vil gerne have ordentlige arbejdsforhold, og at man behandler sine ansatte ordentligt, og også tilbyder dem uddannelse, alt efter hvilken land det er i. Selv i Sydafrika har vi leverandører, der gør det. Og der snakker vi om at sætte nogle krav, men vi gør det som virksomhed, og så tager vi lidt mere for produkter. Ja. Men jeg kan sige dig, det er forbrugeren, der bestemmer, hvad det er, de vil have, og de vil altid vælge det billigste. Og det er derfor, at kvaliteten er altid lidt dyrere, men det er den, fordi at det er lavet under lidt bedre forhold. Så det er forbrugeren, der bestemmer det. Så fælles europæisk differentieret moms, det synes jeg med. Det er visionært. Jamen, jeg synes, det vil være spændende at begynde at arbejde på at sige, hvorfor skal der være 25, her i Danmark, hvorfor skal der være 25% moms på grøntsager? Altså, det er jo hul i hovedet. Det er mad, vi snakker om. Folk skal have noget at spise. Der synes jeg generelt, at fødevarer, der burde man tage tingene lidt ud af kontekst og sige, det skal vi sørge for, at folk kan leve billigere på. Det skal staten ikke tjene penge på, og det skal EU ikke tjene penge på.
Hvis det giver mening, altså nu har jeg siddet med området lidt inde i forbrugerområdet, det ved jeg. det er mega svært, Ja. det der med differentieret moms, fordi hvad er fødevare, hvad er ikke fødevare, hvad er grønt og hvad er ikke grønt og sådan noget, og det er enormt omkostningsfuldt. Men jeg synes, jeg anerkender, at det ligger så meget lige til. Tænk så, vi snakker den helt forkert. Vi snakker om at straffe folk, eller vi straffer dem, der laver det, vi straffer forbrugeren, fordi det er jo i sidste ende ham, der skal betale, ham eller hende, der skal betale for det. Og jeg synes bare, lad os lige tænke anderledes. Og hvis du endelig lægger en CO2-afgift på noget, så skal den måned også gå tilbage til dem, der gerne vil producere bæredygtigt. Det skal ikke gå til en eller anden ældrepleje eller finansiering af et eller andet åndsfærd. Det skal gå til dem, der ved den grønne teknologi og bæredygtigheden. Men det er sådan noget, jeg gerne vil arbejde med, fordi jeg synes, at det kunne være spændende. Og jeg tror også, at det takt med, at vi står til at skal have et land med 150 millioner ind i Ukraine, ikke også, og kigge på det, så hænger landbrugsstøtten også sammen med handel. Ja. Og igen, der skal vi også have krav til, hvordan bliver tingene produceret. Og det er en lang proces. Jeg tror ikke lige, at de vil komme ind i morgen. Og det går nok ikke. Men det er sådan noget, jeg synes, der kunne være vildt spændende at arbejde med. Og igen, når du også spørger så pænt, så synes jeg jo også, at de her, som vi var inde på, patentrettigheder, det skal forenkles. Det skal gøres mere let for virksomheder at kunne opnå nogle konkurrencefordele ved, at det er enkelt at handle med andre lande, og vi ikke skal igennem flere instanser. Altså, vi har EU, som er et fantastisk projekt, og så målet er jo også at forenkle, faktisk. Ja, hele målet var jo faktisk at gøre det lettere, og det er det også blevet, men jeg er enig i, at der er så mange punkter, hvor det ikke er blevet lettere. Altså, tværtimod. Det er jo trods alt nok lettere, end at man skulle gøre det 27 forskellige gange. Men til arbejdstidsdirektivet, det er jo faktisk også noget med handel at gøre, at vi herhjemme i Danmark skal til at registrere den tid, vores medarbejdere bruger. Det er bare endnu mere bureaukrati. Det er nogen, der sidder dernede og sagt, det synes vi er en god idé af det. Men der er bare mange lande, som de nordiske, som er vant til sådan, vi er lidt loose og fleksible, og vi har tillid til de ansatte, og de ansatte har tillid til chefer. Nu skal det lige pludselig være, at vi skal banke hinanden i hovedet. Altså, det er jo bare et slående eksempel på, hvor et EU fejler lidt, synes jeg. Jeg tror, det er et godt eksempel på, hvor vi kan også sidde her og blive enige om nogle ting, vi godt kunne tænke os mere samarbejde på, og så nogle, hvor vi godt kunne tænke os mere frihed til at vælge selv. Og det tror jeg, det er the name of the game i et politisk fællesskab som EU. Det bliver et fortrinligt samarbejde, hvis I stemmer på John Hoppe eller Mads Hvid. Mit navn er Bergo Løkke Rasmussen, og jeg er medlem af Europaparlamentet for Moderaterne. Og jeg synes, du skal stemme til Europaparlamentsvalget i 2024. Og det synes jeg, du skal gøre, fordi at EU spiller en kæmpe rolle i forhold til al den lovgivning, vi også i Danmark er underlagt på mange store områder. Så hvis du har indflydelse på de regler, der gælder i Danmark, så skal du stemme til Europaparlamentet. Tak for opfordringen fra Bergo Løkke Rasmussen. Vi siger også mange tak til John Hoppe og Mads Hvid for dagens debat. Den afspejler ikke nødvendigvis, hvad der sker i parlamentet, men giver en god indsigt i kandidaternes standpunkter og viden om dagens emne. Du har lyttet til Vindmåleren, en podcast på Europaforum. Klipning og produktion er udført af Rasmus Larsen. Mit navn er William Hansen. Du finder vores podcast på Spreaker og en række andre platforme. Følg også med på vores hjemmeside europaforum.dk, hvor du både kan høre de enkelte episoder og se show notes med ekstra information. Her finder du nyttige links til Europaparlamentsvalget, John og Mads og Bergo Løkke Rasmussen. Fortsat god valgkamp.